Hej, jeg hedder Anders Wivel. Jeg er studieleder på statskundskab og samfundsfag. Jeg vil anbefale jer alle sammen til at komme til julegala den 22. december. Og husk også at komme til Shark Dating. Så jeg laver metode, og det stinker virkelig meget. Jeg glæder mig til julegala. Glædelig jul. Som formand for Shark D er det mig en stor ære at kunne indbyde til årets julegala. Den vil i år finde sted den 16. december, og vi har været så heldige at få lokalerne på Peter Bangs Vej stillet til rådighed. Det er en glimrende mulighed for at komme ud og sige hej til alle sine statskundskabsvenner. Desværre har vi været nødt til at aflyse Shark Dating i år, grundet praktiske årsager og lokaliteterne på Peter Bangs Vej. Nej. Vil du den lige? Forgænger. Selvfølgelig er Shark Dating ikke aflyst i år, og som den rigtige formand for Shark D er det mig en endnu større glæde at byde velkommen til den rigtige julegala, som ligger på den helt rigtige dato, netop den 22. december kl. 17. Husk at melde til inden på søndag, og I kan selvfølgelig deltage i Shark Dating igen i år, det er der stor tradition for. Velkommen og rigtig glædelig jul. Jeg glæder mig til at se jer alle sammen. It's the most wonderful time of the year. Jeg kommer til julegala. Skal du til julegala i år? Det kan du tro, jeg skal. Skal du også til Shark Dating? Nej, fordi sidste år, der var jeg til Shark Dating, og det var rigeligt, for jeg fandt kærligheden. Ja, hænger den ved endnu? Ja, den hænger så hårdt ved, at vi skal på miau. It's the happiest. Og i forbindelse med dette års julegala, så vil det selvfølgelig også blive afholdt Shark Dating, og vi kan opfordre jer alle sammen til at være med i Shark Dating, hvor I kommer og finde jeres livs kærlighed. Måden det foregår ved, at man kommer lidt før, lægger sit navn i bogle, og så via tilfældig udvælgelse, så kan man altså finde den her famøse date. Og jeg var selv med sidste år, det var en kæmpe succes, så kom med Shark Dating, så bliver det en god jul. Jeg har med skægget. Jeg hedder også Jens, og om natten bliver jeg til Prestige. Jeg spiller til julegala, og jeg glæder mig til at se jer alle sammen. Jeg lover, at det bliver rigtig skægt. Altså, skægt. I forstår det ikke. Som julemand kommer jeg selvfølgelig altid til julegala, og jeg håber, at alle mine nissebørn også kommer til julegala. Jeg hedder Rasmus, og jeg kommer til julegala. Hej, jeg hedder Steffen. Jeg sidder og laver metode. Det er svært, så jeg kommer selvfølgelig også til julegala. Den 22. Mit navn er Rasmus, jeg går på 3. semester, og jeg kommer til julegala. Jeg hedder Tue. Jeg hedder Johanne. Og vi kommer til julegala. Jeg hedder Søren Ove. Jeg har ikke været tutor i år, men jeg kommer selvfølgelig til Shark D's julegala. Jeg hedder Mikkel Meiling. Jeg har fået 12 i formidlingstema ude, så derfor kommer jeg selvfølgelig til julegala. Og jeg hedder Simon Berto, tutor og års nej til nyt, og derfor kommer jeg selvfølgelig til julegala. It's the most wonderful time of the year. With the kids jingle bells.